Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi sige ja til Naja. Vi er så fedt! Leila har sagt ja til Leila før. Leila har sagt ja til mig. Og nu er det Nayas tur til at sige ja. Nej. Og nu er det... Ja. Vi går i gang. Naja, du har 24 timer til at gøre lige hvad du vil. Vi skal bare sige ja til det. Vi siger ikke nej. Det er mega godt. Jeg kan virkelig udnytte det. Og jeg synes bare, at vi skal starte det rigtig hårdt ud. Hårdt? Ja, det så jeg ikke. Nå, nej. I skal lige blive. Jeg skal lige komme her klart. Okay, vi er jo enige om, at I rigtig godt kan lide chikkes. Lad mig høre dem. Ja, kom nu. Ja. Det kan I godt, ja. Så det er jo heldigt, at jeg åbenbart lige har nogle chikkes, som I gerne vil spise af. Må jeg høre det i kor? Ja. Så er vi tilbage i 2016 med Chili Challenge. Du siger bare ikke, du skal tage den røde, så det er. Prisen. Ja, hvad? Det er jo en bølle, det der. Hvis I tager begge to den her, så har I den samme. Hvad er peberfrugt? Jeg tror sgu, du har købt det forkerte. Jeg tror lige, I skal lidt ind i den. Men det er virkelig sådan noget, at Max godt kan spise chili, og jeg slet ikke kan. Ja. Det var lige krads nok. Er det meningen, at vi skal brænde på ens tænder? Det er den stærkeste netto-chili, jeg nogensinde har smagt. Ja, og hvad var det, de skulle bruges til? Til en video med mor og far? Så kunne vi have spist dem. Er det ikke rigtigt, hvis jeg kender jer ret, at I rigtig godt kan lide parrykker? Så er det jo godt, at jeg lige har nogen lige her. Og I er simpelthen så heldige, at I selv må vælge, hvem der skal have hvilken på. Det er jo godt, der er så også den her hvide en. Jeg tror, den har den med sløj. Men I skal jo ikke bare gå herhjemme og have parryk på. Skal vi ikke bare lige ud i bilen og køre en tur? Jo. Må vi høre dig sige ja, Leila? Yeah! Du ligner lidt Chris Jenner. Man kan ikke rigtig se, at du har parryk på. Hvad og Max, Er I klar på det næste? Ja! I tænker måske lidt, hvorfor sidder vi i bilen? Med parryk på. Ja. Synes I ikke, at vi skal køre langsomt igennem byen? Nej. Ja. Med vinduerne rullet ned? Ja. Imens vi spiller Minecraft-sangen! Må jeg høre et ja? Jeg kan ikke høre det. Ja. Ned med jeres vinduer! Ned med vinduerne og sæt Minecraft! Jeg spiller Minecraft! Ja. Jeg er ikke kanon, jeg håber ikke grød. Gå væk, ikke spis mig. Jeg bygger. Max, stop! Du er ikke tænkt, at jeg kører ind på tanken. Jo! Nej, det er lige når jeg skal ind og røve tanken. Ja, det er jo bare godt, tænker jeg. Max, kunne du egentlig godt tænke dig at spise en pølse? Kunne du godt det? Ja. Det tænkte jeg nok. Så tænkte jeg på, om du ikke godt gad at gå ind på tankstationen og råbe pølse! Nej. Det vil du godt, vil du ikke det? Nej. Du går bare ind, og du råber bare pølse! Er det ikke sådan, at man kan blive anmeldt for eller andet? Det bliver jo sigtet for røveri eller andet. Det vil du godt. Ja. Yeah. Vi lader ligesom, om vi går lige og kigger på hylderne, og så kommer du bare ind og råber pølse. Og det skal være rigtig højt. Det kan jeg ikke sådan noget. Pølse! Jeg kan ikke lide det her. Pølse! Hej. Kan jeg få en fransk hotdog? Du skal ikke have en fransk hotdog. Skal jeg ikke? Hvad skal jeg så? Ja, pølse. Jeg skal have en pølse. Nej, en pølse. Ja. Nå, Leila, jeg skal selvfølgelig også lige gå lidt ud over dig. Er du ikke klar på det? Jo. Når de næste de kommer ud, så har du lyst til at råbe mega høj pølse. Og vi er mega glade over, at Max har købt din pølse. Isse, du... Det vil du gerne, vil du ikke det? Jo! Du er syv. Pølse! Max, pølse! Men var det ikke sjovt? Jo. Det var virkelig, virkelig, virkelig penge. Ja, du skulle have været derinde, mand. Men jeg tænker selvfølgelig, at nu hvor vi er i gang med at være rigtig pinlige, så kan vi lige så godt lige køre den lidt videre. Har I ikke lyst til at selvfølgelig køre videre med Minecraft-musik, rigtig vibe den? Ja. Ja, det havde jeg også regnet med. Vil I ikke køre hen til bageren? Ja. Så går I simpelthen derind, og der er selvfølgelig en lille point med at gå derind. I skal snakke sjællandsk.
Ja, og så skal I virkelig være sådan et nyforelsket par. Så Max, du kan blandt andet gå ind og sige, nå, min lille honningekage, hvad vil du så gerne have? Hvor Leila så selvfølgelig gerne vil svare sådan noget som en karikage. Jeg elsker bare karikager. Vil I ikke det? Yeah. Lad os køre derhenad. Ej, for helvede. Ja, så skal hun sige, er der så en anden kage med et mandenavn? Hanne, du var ikke en del af videoen. Ej, jeg virker bare totalt blondine. Må lige se mig, mand. Gå væk, din creeper. Bygger. Ja! Det gør jeg ikke. Nå, honningkage. Er der noget, vi skal have herinde? Har I nogen kajkager her? I har ikke en kage med et andet mandet navn? Øv. Det var der ikke desværre, men der er noget andet lige her i nærheden, som du kan købe. Og det er jo sådan en kalender derude. Jeg vil gerne have en kalender. Ja. Hvad koster den? 150. Okay. Nå, lad os lige gå ind til Leila og Max. Okay. Nå, har I det godt? Ja, vi havde vi indtil du kom. I kan jo ikke sige andet end ja. Nå, ja. Max, er det ikke rigtigt, du er rigtig god til at lægge makeup? Så kunne du ikke godt tænke dig at lægge makeup på Leila? Meget gerne. Leila, vil du godt have, Max skal lægge makeup på dig? Ja. Woo! Hvor er dit makeup henne? Jeg tror ikke, jeg har noget. Prøv lige at se, jeg har en helt skuffe fyldt med ting, jeg kan kaste i hovedet på hende. Godt så. Ej, det der, det er ikke makeup, Max. Max, vil du gerne? Au! Sig til, at hun skal stoppe og slå mig i maven. Nu stille. Ej, hvad er det her? Ej. Er det her noget, jeg må bruge? Nej. Det er jo meget godt. Det er dufter af. Frutmund. Lav lige en lidt bedre jawline. Jeg har faktisk et spørgsmål til dig, Max. Max, synes du ikke, du har lidt for store øjenbryn? Leila, har du ikke lyst til at plukke dem rigtig pænt? Ja! Yeah! Glæder du dig ikke, Max? Nej, det er noget... Altså... Glæder du dig ikke, Max? Jo. Kom. Nu skal du huske. Nej. Dyn. Hallo, ikke ryste dem med dem. Ej, jeg har slet ikke gjort den. Max. Var det det? Jamen, det var da nemt nok. Det hele det går jo fantastisk, ligesom jeg vil have det. Og sikkert også ligesom I vil have det, ikke også? Jo! Og jeg begynder faktisk at blive lidt sulten. Så jeg tænkte på, om I ikke bare lige vil lave lidt aftensmad hos mig? Jo! Men. Inden I begynder at lave min aftensmad. Ja. Der er et men, det er der jo altid. Mit men, det er i dag, om I ikke har lyst til lige at gå udenfor på vejen og hoppe i nogle vandpytter. Har I ikke lyst til det? Ej, det ved jeg ikke. What the fuck? Mini. La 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 la. Åh, min numse. Nå, så nu tænker jeg lige, at jeg vil gå ind til Leila og Max, fordi at de tror jo sikkert, at de er færdige. Men det er I altså ikke. Jeg har lige to drinks her, jeg tænker, Max. Drinks? Det her, det er den sidste ting, som vi skal sige ja til. Jeg vil høre, om I ikke har lyst til at bunde det der. Og ja, selvfølgelig gå ud og tisse hele natten. Hvad? Saber, så kan I drikke det der. Så... Selvfølgelig. Ja. Nej, det er sygt random. Ja, det forstod jeg ikke, hvorfor det var sjovt. Det er faktisk virkelig sødt af dig. Jeg ved det godt. Pokkers, mand. Altså. Åh, lort. Er I klar på det her? Nej, det er mit værste mareridt. Go. Færdig? Hvad? Må jeg mærke? Det er jeg. Det er klart. Klart, mand. Ej, fuck, det er klart. Fuck, det er klart, mand. Fuck, så er vi færdige. Tak fordi I så med. Like og subscribe.